Vi skider. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal da ikke have kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som vi har set tidligere... Hvad siger du? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til 3x Rød. Det er Christian, og jeg er tilbage på Rynkebo-serveren. Og det første, jeg vil vise jer, det er det her. Og så tænker jeg, hvad delen er det? Det er faktisk en launcher, som min tvillingebror Møjsen har lavet til dem, der har vinger. Jeg har ikke nogen vinger endnu, og jeg ved heller ikke helt, om jeg vil have dem. Jeg kan ikke sådan... For mig, der... Jeg kan ikke se noget praktisk ved vingerne, jeg sådan lige skal bruge dem til, udover at kunne flyve med dem. Men efter jeg kan se, så dør de hele tiden de andre, så jeg kan ikke lige se formålet med det. Men han har lavet den her launcher her. Og hvordan den fungerer, det vil jeg ikke vise, fordi som sagt, jeg har ikke vinger. Slicer prøvede den, ved jeg. Det stor fornøjelse for os, der var på, fordi han døde mange gange ved at prøve den. Rigtig, rigtig mange gange. Han kalder det en dødsmaskine, så han vil ikke i nærheden af den. Så. Men jeg er gået i gang med et lille byggeprojekt over hos mig selv. Vi er på vej derover. Og mens vi går derover, så kan jeg fortælle, at om ikke så længe forhåbentlig, så er det sådan, at vi faktisk her på 3x Rød, så runder vi 500 subs. Og det er vi rigtig, rigtig glade for alle tre. Så derfor, i anledning af, at vi på et tidspunkt snart runder 500 subs, så vil vi lave en 500 subs special Q&A, som det hedder. Altså det vil sige, at hvor vi laver et eller andet, og så har vi mulighed for at stille spørgsmål til os. Planen er, at vi spiller et eller andet af vores spil, hvor jeg tæver pigerne et eller andet, og så svarer vi på spørgsmål igen. Om det skal være i løbet af en livestream, det ved jeg ikke endnu. Men nu må vi se. Der skal nok komme mere info om det senere. Men allerede nu, hvis I har nogle spørgsmål, I vil stille os, jamen så skriv de en kommentar nedenunder videoen, og så kan det være, at det kommer med i vores Q&A her, når vi runder de 500. Så nu er vi over ved mit projekt. Jeg kedede mig, og jeg tænkte, vi skal have det lidt sjovt en gang med den her på serveren. Derfor så er jeg simpelthen gået i gang med at lave en minigolfbane. Den er her. Det er første hul. Eller første bane, anden bane, tredje bane og fjerde bane. Det er bare pænt, det var så simpelt at lave jo. Femte bane bliver det så jo. Der skal komme grønt på hele vejen rundt, sådan at det ser fornuftigt ud. Og så har vi her den næste, hvad bliver det? Syvende bane, 1, 2, 3, 7. Ja, syvende bane, som bliver lidt mere teknisk. Og så skal jeg lave to baner mere, så der er ni baner. Og hvordan de sidste skal laves? Ja, men her har jeg en idé om med nogle huller, eller sådan et eller andet, hvor at man så skal kaste bolden ned i hullerne, og så bliver det ført af vandet den her vej. Og nogle af hullerne er så tættere på, hvad hedder det, er tættere på det endelige hul, end de andre. Men hvordan det bliver, det må vi lige, det skal jeg lige have kigget på her om lidt. Noget andet er, det er, at der er sommerferietid. Jeg tror lige, vi går op og fjerner det her træ her. Nu gider jeg simpelthen ikke se på det der længere. Jeg synes, det ser så... Det ser grimt ud, det her. Altså, folk fælder træerne, men de glemmer at fjerne det ud, så fordi der er for langt op. Ja, men gør lige sådan, at det ser pænt ud, fordi ellers så har man de her blade, der bare flagrer. Det ser altså ikke pænt ud. Men som sagt, det er sommerferietid. Pigerne er faktisk gået på sommerferie, mens jeg er i gang med at optage den her video. De er i sommerhus med deres mor og mormor og morfar oppe i deres sommerhus ved Holbæk. Desværre for mig, ja, så er det sådan, at jeg ikke har ferie endnu. Rasmus var også på. Han er lige kommet på, eller hvad? Nå. Jeg har ikke ferie endnu. Det er sådan, at jeg på mit arbejde, jeg arbejder jo på en skole, og det er sådan, at i den næste uge, så skal de på koloni. Det vil faktisk sige, mandag skal de på koloni, og det er sådan, at jeg skal være nattevagt. Det vil sige, at jeg skal være vågen om natten, mens de andre sover. Så ja, jeg har lige en uge mere, men så har jeg også ferie. Det betyder til gengæld også, at der kommer nok ikke så mange videoer op her fra Rynkebo og ellers. Altså det eneste, jeg ved, der sådan fast kommer op, det er de optagelser, jeg har med fra byen af. Sidste afsnit med Kasper skulle være kørt over skærmen nu. Jeg skulle gerne være lagt op på playlist nu, og så er der en ny, som er inviteret. En, der hedder White to Carbon, eller Svante Brink, som han også hedder.
Så jeg håber virkelig, at vi følger med i den serie. Det er også sådan, at jeg allerede nu har et par aftaler med lidt andre YouTubers, som jeg glæder mig meget til at komme ind. Men det er, jeg må sige, det er en, der hedder MrElite.dk, hvis I kender ham. Jeg kender ham sådan lidt, ikke personligt, jeg har snakket med ham via YouTube og lavet lidt videoer med ham. Så han har lovet her at komme ind og lave nogle optagelser med mig, så det glæder mig rigtig meget til. Og så har jeg også et par andre, som jeg ikke vil løfte sløret for endnu. Men jeg kan fortælle i hvert fald, at der er en af dem, som jeg ser meget op til på YouTube, som har sagt ja til at være med. Og jeg var sådan helt, da han sagde, at det ville han gerne, så blev jeg simpelthen, jeg blev bare så glad, da han sagde, at det ville han gerne. Fordi at for mig, der er han er en stor YouTuber, han er ikke den største, han lever ikke af at lave YouTube, men jeg synes, det han laver, det er rigtig godt. Og han har sagt ja til at optage sammen med mig, så det glæder mig rigtig meget til. Så det er planen. Der skal selvfølgelig også nok komme mere fra Rødby af, når mig og Pien lige får optaget noget. Vi skal lige finde ud af, hvilken retning vi er ved at gå i, fordi at nogle af tingene er ved at blive sådan lidt, det sker jo, at tingene bliver lidt for ensformige, lidt for kedelige, så vi skal lige finde ud af, hvordan vi lige kommer tilbage på sporet igen og laver noget, som vi selv synes er sjovt at lave, fordi sådan er det jo med YouTube. Det skal jo være sjovt, det man laver. Man skal selv synes, det er sjovt. Og hvis det ikke er det, jamen, så er der ikke noget, så er der ingen grund til at lave det, synes jeg. Så nu skal vi lige se, hvad vi finder ud af. Vi har et par idéer, men vi skal lige være enige om det. Derudover så er planen også, at vi skal spille nogle flere spil mod hinanden. Det kan I godt lide at se, åbenbart. I kan godt lide at se mig, banken, pigerne i forskellige spil. Så det vil jeg da fortsætte med, fordi at, altså både pigerne og mig synes faktisk, det er rigtig sjovt. Men det skal selvfølgelig også være forskellige spil, vi spiller, fordi hvis vi spiller det samme, så ender det bare med, at hvis jeg vinder hele tiden, så gider pigerne ikke til sidst. Man kan sige, den sidste afsnit med Ultimate Chicken Horse, der vandt Cecilie faktisk en runde, så jeg tror, hvis vi bliver ved lidt længere, jamen så begynder hun også måske at vinde mere, og det ender sig jo med, at også Lærke begynder at banke mig i det. Så, men nu må vi se. Vi har også haft vores første livestream. Desværre så kan I ikke se den, fordi der skete det, at vi havde musik på, og så blev vi ramt af et copyright claim. Jubi! Og det betyder faktisk, jeg har faktisk fået lov, jeg har snakket med, hvad hedder det, dem der har lavet spillet, har jeg snakket med efterfølgende, og spurgt, hvad må jeg bruge det her, må jeg godt lægge det her op, uden at få copyright claim på, og de har faktisk givet mig tilladelse til, at jeg godt må lægge det op, men, og så det er jo meget godt, men jeg er lidt bange for at bruge det fremadrettet, om jeg skal bruge tid på det hver gang, fordi så gider jeg altså ikke at have deres musik med, men nu må vi lige se. Så planen er, at der også kommer flere livestreams for os, fordi vi synes faktisk, det var meget sjovt at sidde og livestreame. Så det kommer der sikkert også mere, men igen, vi skal finde noget, der er værd at streame, fordi at vi vil også gerne se, hvad folk så skriver i chat og sådan nogle ting. Når vi endelig streamer, sådan at vi kan svare på spørgsmål og sådan nogle ting, fordi det er jo også det, der gør det hyggeligt, det er, at folk kommer ind og siger hej og stiller spørgsmål og vi svarer på ting. Og ja, og har det hyggeligt. Så nu må vi se, hvad der kommer til at ske der, men I skal nok få nærmere info om alt det her, når tiden er. Specielt vores 500 subs special, som vi glæder os alle sammen rigtig meget til. Så det var sådan set alt for mig. Det var mest en informationsvideo, fordi nu skal jeg til at pakke. Klokken er mange, jeg skal til at pakke, og jeg skal til at jeg gør klar til at være nattevagt. Det gør jeg blandt andet ved at vende min døgnrytme om, så at sige, sådan at jeg sover lidt i løbet af dagen her om søndagen, og så sover løbet af dagen, og så er jeg vågen mere om natten, sådan at når jeg møder, når kolonien starter, så er jeg mere træt, men så sover jeg i løbet af dagen også på kolonien, og så er jeg frisk til natten. Det er sådan, jeg plejer at vende min døgnrytme om. Så det var alt for den her gang, og endnu en gang, tusind tak for de 456 subs, tror jeg, hvis vi er oppe på, og dem er vi som sagt også rigtig glade for, og vi glæder os som sagt endnu en gang rigtig meget til, at vi runder de 500 subs. Så indtil næste gang, god sommerferie, og hej hej.